Slap af for helvede. Mick Øgendahl, født den 7. april 1973 i Silkeborg. Opvokset i Horby på Falster. Er dansk stand-up-komiker, som har lavet stand-up siden 1993. Han er blandt andet kendt for sin højde, da han kun måler 1,69. Mick Øgendahl blev årets komiker 2012 ved Zulu Comedy Awards. Mick Øgendahl har lavet 5 one-man-show. Mick Tricks i år 2000, Tofræser i år 2004, Undskyld i 2006, Propaganda i 2010 og lige udkommet Spas i år 2012. Hvornår bliver det sendt? Mick Øgendahl har også været med i en række satire-serier, heriblandt Intermezzo 1999, Gindberg Show Off år 2000, Vindhætterne 2002, Mønberg Tuxen 2004, Tak for i aften 2007, Hvor fanden er Herning 2009 og Anstalten i år 2011. Men nu skal vi til mit yndlingsklip med Mick Øgendahl, som foregår i Tak for i aften. Today, der får jeg besøg af en rigtig macho man. En mand, som der kan få andre mænd til at finde deres indre mand i sig selv. I must say, I'm excited. I can't get enough of it. Jeg går lige i kælderen. Nej, det var bare pjat.